Vi har Niels Abildgaard på som næste punkt. Han er overlæge ved OUH, Odense Universitetshospital, her på Fyn. Og jeg vil faktisk gerne starte med at komplimentere Niels, fordi han har lige været med til at gennemføre den første CAR-T-behandling af myelomatose-patient her i Danmark. Det skal du nok høre mere om. Så jeg siger ikke mere. Jeg vil bare glæde mig til at lære noget mere. Men jeg håber, at Niels, han i sit oplæg også kan bringe lidt håb ind i vores fremtidige liv med myelomatose. Så værsgo, Niels. Tak. Og det regner jeg bestemt med, for det er lyse tider for både os læger og for patienter med den her sygdom. Jeg har jo ikke på forhånd afstemt min præstation med Herman, og jeg har ikke set hans præstation på forhånd. Og der er ingen tvivl om, at der kommer nogen overlap. Men jeg tænker ikke, det gør noget, fordi det her, vi siger det jo nok på lidt forskellige måder, og man I vil nok genkende nogle af de her slides. Jeg blev bedt om at tage udgangspunkt i titlen Fremtidens behandlinger giver håb, og men det med fremtiden, det står faktisk lige for døren. Vi står på dørtrinnet, og det kan jeg også fornemme på Hermans præstation, hvor meget der sker. Og de er jo nok længere fremme med nogle behandlinger i Tyskland, end vi er i Danmark. Men det store hotte, det er jo det her med immunterapi. Og Herman har jo allerede nævnt det. Der er 2 hovedtyper. Der er CAR-T-cellebehandling, og der er de bispecifikke antistoffer. Men immunterapi har vi jo egentlig kendt til et stykke tid. Og det har jo så været det, vi kalder de mere simple antistoffer. Nøgenantistoffer. I har jo alle sammen hørt navnet daratumumab. I har måske også hørt navnet elotuzumab. Det er antistoffer, vi har haft i vores medicinskab i en del år og kan behandle patienter med. Og det virker rigtig, rigtig godt. Det virker rigtig godt hos langt de fleste, men det er jo ikke alle, der responderer, og alle responderer ikke lige så længe, som vi måske gerne ville. Og der er det jo så, at den mere avancerede immunterapi kommer på banen. Og det er så de her 2 hovedtyper, bispecifikke antistoffer og CAR-T-celler. Og de bispecifikke antistoffer, det er jo så de her proteiner og antistoflignende proteiner, som er designet til at binde sig både til myelomatosecellen og binde sig til T-cellen, sådan at T-cellen bliver aktiveret, og så dræber den kræftcellen, der går i opløsning. CAR-T-cellerne er jo så, som Herman og som I vil se om lidt, hvordan de laves, en T-cellerne, som bliver omprogrammeret til at udtrykke et bindingsprotein, som sætter sig på kræftcellerne, og som så slår kræftcellen ihjel. Så hvad er egentlig en CAR-T-celle? Jeg tror som nok, I efterhånden har fået det ind, men det er jo patientens egne T-celler, som vi høster, og som så bliver omprogrammeret i laboratoriet, bliver opformeret og så givet tilbage til patienten. Så der bliver indsat sådan et proteinmolekyle, der sidder på overfladen af cellen her, der skal binde sig til kræftcellen, og så er der noget, der går igennem cellemembranen, og så sidder der en indre del inde i cellen, og det er den indre del, der er helt afgørende for, at cellen bliver aktiveret. Bare det, at den binder sig til kræftcellen. Bare det, at den binder sig til kræftcellen, udløser ikke nødvendigvis noget, men i det øjeblik, der bliver sendt et signal ind, som aktiverer T-cellen inde i cellen, så går den helt grassat og slår kræftcellen ihjel ved at udløse en masse celledræbende signalstoffer. Og nu kommer lige nogle videosekvenser, som bare siger det hele, hvad der sker. Mike her, han er en af vores unge forskere, som har været i Oxford i et år, og har arbejdet med at lave CAR-T-celler derovre. Og så først for at lige se, hvordan sådan en CAR-T-celle ser ud, når man sidder og kigger på den her levende celle i mikroskopet. Det lille her, det er så de der CAR-molekyler, der er sat ind, og hvordan de sidder på cellernes overflade, men også, at det ikke er stationært, fordi man tænker jo tit, når man lige ser, så sidder det der. Nej, det bevæger sig rundt. Det bevæger sig rundt på cellens overflade, og det her ser sådan en CAR-T-celle, så kan man sige, at de her receptorer her, de samler sig simpelthen nede i den ene ende af T-cellen,
hvor de binder sig til kræftcellen og slår kræftcellen ihjel. Her skal I se, de orange her, det er kræftceller, og det er kræftceller, de fleste af dem. Så kommer sådan en rød CAR-T-celle ind fra siden. Prøv at se, hvordan den binder sig til cellen. Den sprøjter giftstoffer ind i kræftcellen, og så er den død. Og så bevæger den sig videre. Og tager så i den tid, det her nu varer, som er cirka en times tid. Det er så, den kører jo lidt hurtigt. Men i løbet af den time her, så slår den 4-5 kræftceller ihjel. Og den er levende. Den bliver ved med at være der. Den formerer sig også og laver flere af sig selv. Den næste her tager vi et lidt andet perspektiv. Her er CAR-T-cellerne, det er de grønne, og cancercellerne, det er de lilla. Og det er jo så, hvad der så sker i kultur. Også se, hvor aktive de er, de her celler. De fiser jo simpelthen rundt og opsøger kræftcellerne. Og i løbet af den her sekvens, så er alle cancercellerne slået ihjel. Det er også speedet op her, så den her lille film, som måske var et lille minut, den varer reelt 10 timer. Så det går jo noget langsommere, men jo alligevel hurtigt, når man tænker på, hvor mange kræftceller der så bliver slået ihjel i løbet af få timer. Så når vi skal lave en god CAR-T-celle, så skal vi jo have en, som er rettet mod et protein på kræftcellerne, som udtrykkes af alle cancercellerne. Det kan ikke noget, når vi kun slår 90% ihjel. Hvis der er 10% tilbage, så vokser de jo bare frem. Og det her såkaldte target, vi har, det skal jo også gerne blive siddende. Nogle kræftceller kan være så snu, at de smider det af, sådan at så de kan gemme sig fra T-cellerne. Det må jo heller ikke sidde på raske celler, i hvert fald ikke noget synderligt på raske celler, fordi raske celler bliver også slået ihjel. T-cellen kan ikke afgøre, om det er en kræftcelle eller om det er en restcelle. Den kan kun se, at der er det der mål, target på cellen, og så slår den cellen ihjel. Så hvis det sidder på for mange andre celler, så vil der være alt for mange bivirkninger til det. Og det kan også være, at man direkte i stedet kan blive slået ihjel af det, hvis det her target sidder på nogle helt vitale organer, som lever eller hjertet osv. Så det her, det skal selvfølgelig designes rigtigt. Og I har jo allerede hørt det her BCMA. BCMA er et godt target på myelomatose-kræftceller hernede til højre. Det udtrykkes ret meget af dem, hvorimod det udtrykkes meget let, men ikke udelukkende af kræftcellerne. Det udtrykkes også, som jeg nævnte sidst, det er også de naturlige plasmaceller, og nogle af de sådan mere modne B-celler. Det her det er jo sådan en udviklingsrækken for de meget umodne B-celler, så op til vores myelomatose plasmaceller. Det står for B-celle maturation, og maturation det betyder jo moden eller udmodning. Så det er sådan et antigen, der bliver udtrykt mere og mere, jo mere modne cellerne bliver. Hvordan laver vi det her? CAR-T-celler. Så først så skal der høstes celler fra patienten. Og det sker ved det, vi kalder en leukaferese. Og leuka, det er de hvide blodlegemer. Det vil sige, at vi fjerner de hvide blodlegemer fra blodet. Nu kører jeg lige hurtigt igennem den, fordi det er det her, jeg vil vise jer lige. Det er aferese, sådan en aferesemaskine. Nogle af jer kender den, eller en, der ligner den, for vi bruger også den til, når vi skal høste stamceller. Når vi skal høste stamceller fra en patient til at understøtte en højdosis kemoterapi, så kræver det en særlig manøvre. Vi giver noget forkemobehandling, vi giver noget stimulerende af stamcellerne, sådan at de opformerer sig og kommer ud i stort antal i blodet. Det gør vi ikke her. Vi skal bare høste de hvide blodlegemer fra blodet. Så det er helt simpelt. Ingen forbehandling, blot et par gode nåle i, og så høster man de hvide blodlegemer fra blodet. Så skal de her pakkes. Vi tæller dem, at vi har høstet nok. Så skal de pakkes, og det bliver pakket her i sådan en på køl i sådan en stor termokasse, som bliver hentet af et kurerfirma, og så bliver den sendt ned til Tyskland og videre over til USA, hvor CAR-T-cellerne så bliver lavet i laboratoriet. Genet for den her CAR bliver indsat i cellen ved hjælp af en virus. Så der er designet en virus til at transportere det her gen ind i cellen.
Og når vi bruger virus, eller man er nødt til det, så er det fordi virus har den evne netop, at den kan trænge ind i celler. Det er derfor, vi bliver syge under en virusinfektion. Det er fordi virus trænger ind i cellerne, og trænger også ind i cellekernerne. Og der kan vi så få den her virus, som ellers er inaktiv. Den er ikke sygdomsfremkaldende, men den kan transportere genet ind. Og så kan man konstatere, at det her gen bliver udtrykt af cellerne på overfladen, og så bliver de opformeret og bliver så sendt tilbage til laboratoriet. Og så bliver den modtaget her. Jeg troede næsten ikke med egen øjne, da jeg så, hvor så stor en kasse, der kommer for at indeholde sådan et forholdsvis lille produkt, som I vil se om lidt, bare sådan en lille pose. Men så fordi det her bliver så transporteret på flydende kvælstof, sådan at det bliver holdt dybt nedfrosset, indtil vi skal bruge det. Men sådan der ser den så faktisk ud, sådan en portion af hvide blodlegemer af CAR-T-celler. Så et forløb, som nu er det her jo ikke noget, vi gør rutinemæssigt, som jeg godt tror, I er klar over, men et forløb på den her måde vil jo være, at man først skal beslutte, hvad er det for en patient, der skal tilbydes det her, og så skal patienten have høstet de her hvide blodlegemer, og de her hvide blodlegemer bliver så sendt afsted til det her laboratorium i udlandet, og der går minimum en 3-4 uger. Og i den periode skal patienten så have måske noget yderligere behandling. Patienten skal i hvert fald også have den her forbehandling, før vi giver CAR-T-celler, og det kalder vi en sådan konditionering, eller vi bruger også betegnelsen lymfodepletering. Og det er en behandling, der ikke er så meget rettet mod myelomatose, men den er rettet mod patientens lymfeceller og også de T-celler, som er der, fordi dem vil vi gerne have undertrykt mest muligt, så når der er rigtig god plads i det, vi kalder nichen for, at CAR-T-cellerne kommer ind og kan få god plads til at opsøge kræftcellerne. Så bliver patienten indlagt, og så giver vi den her CAR-T-cellebehandling på dag 1, og så forbliver patienten indlagt i 14 dage, og bliver derefter så udskrevet til tæt opfølgning. Så i onsdags, det var en særlig dag på kontoret, som vi var mega stolte af, at vi kunne opnå efter en langvarig proces med at få lov til at give CAR-T-cellebehandling i Odense. Fordi det her Sundhedsstyrelsen i første omgang sagt, det måtte vi ikke, men det fik vi lov til. Så var vi over at hente det her produkt, der var kommet i den der kæmpe kasse. Det kommer så ned i sådan en lille transportkasse. Den henter vi over i blodbanken. Den bliver så kørt på et rullebord over til stuen, hvor patienten er. Og på den stue har vi klargjort sådan et opvarmningsbad. Og det er det samme bad, vi også bruger, når vi skal optøge stamceller og give. Så en lille pose her kommer ned i en steril pose og kommer ned i varmebadet. Og så tager det simpelthen 5 minutter i hvert fald, og står og nuller den pose der, og får de der celler til at blive optøet. Og det er de så her. Og så bliver de, som vi siger det spike, der bliver sat sådan en infusionssæt, der bliver koblet på posen. Og så bliver den simpelthen bare hængt op og løber ind i patienten, og det tager så cirka en 15-20 minutter højst. De her T-celler, de er mere robuste end stamceller. Når vi giver stamceller, så skal det gerne gå med tjep, fordi stamcellerne kan ikke tåle at være optøet uden for patienten, og kan ikke tåle særlig godt det der kemiske stof, der hedder DMSO, og som vi bruger for at nedfryse og stabilisere cellerne, så de kan tåle nedfrysning. Der er også et DMSO frosset ned sammen med dem her, men T-cellerne er ikke nær så skrøbelige. Så vi havde faktisk et vindue på 2,5 timer til at gøre det her, så der er absolut ingen stress. Men det selvfølgelig var det jo, at det var første gang, vi gjorde det. Og vi var så 5 på stuen, og det var så ville vi jo normalt nok ikke være. Men det her, det er de 2 sygeplejersker, der er vant til at give stamceller. Og så var det ville jeg selvfølgelig ikke undvære at overvære det her. Og så 2 af vores projekt sygeplejersker og en projektbioanalytiker. Så det var den første danske patient med myelomatose, der fik den behandling i sidste uge. Men hvor godt virker det? Og det bliver jo lidt gentagelse af det, som Hermann har vist. Det der første studie med den der cilta-cell, og det er den, vi har givet til den her patient i onsdags, og som er med et forsøg i Danmark.
98% af patienterne responderer. 82% opnår det, vi kalder stringent komplet remission, og mange af dem opnår også det her MRD-negativitet. Så her man nævnt dog en patient, der ikke havde responderet, men det er altså særsyn, ikke? Alle patienter responderer på det her. Det er så mere med, hvor længe det holder. Og i det der CARTITUDE 1, det var det første større studie med det her, hvor der cirka 100 patienter indgik. De havde alle sammen fået mindst 3 tidligere linjer, og i gennemsnit havde de fået 5 linjer alle sammen. Så der er også mange, der havde fået 8-10 tidligere linjer. Og de responderer altså alle sammen. Og den opgørelse, som så lige var her i sommer til det europæiske møde i Frankfurt, viste så, at 50% er stadig uden tegn på sygdom efter 3 år. Så der er også en ret langvarig effekt af det her. Kommer der et plateau på kurven her, er der nogen, der bliver helbredt af de her patienter? Det er jo selvfølgelig for tidligt at vide, men vi sætter jo nok mere vores lid til, at vi kan helbrede nogen, som får det tidligere i deres behandlingsforløb. Og det tidlige i deres behandlingsforløb, det er så blandt andet det her studie, der hedder CARTITUDE 4, og det var det, vi roste Hermann for, at han har været med forfatter på, og som også blev præsenteret i Frankfurt. Det er de patienter, som har fået kun 1-3 tidligere linjer behandling. Kriteriet var, at de skulle være sygdommen skulle være modstandsdygtig over for lenalidomid. Så mange af de her patienter, det er jo så nogen, der har progrederet efter, de har fået vedligeholdsbehandling med lenalidomid efter et højdosisforløb. Og så er der en standardarm, hvor de går enten for daratumumab, pomalidomid og dexamethason, eller pomalidomid, Velcade og dexamethason. Og det var så lægen, der valgte, hvilken af de behandlinger han ville give, hvis de nu efter lodtrækning blev valgt til standardarmen. Men dem, der så blev valgt til cilta-cell-behandling, så er det jo meget tydeligt at se, at den progressionsfrie overlevelse er meget bedre i den arm. Der er et lille drop heroppe, og kan I se, det er ligesom om, der er nogen, der når at progredere, inden de får deres celler, så der er noget, og det burde jo ikke sådan set være forskelligt. Så der er noget logistik i det her, og det er jo, at man også skal time det. Man skal jo gerne have mulighed for hurtigt at få høstet de der celler fra blodet og få sat gang i det. Men når først man har høstet cellerne, så kan man give den standardbehandling, man nu ville i det her vindue, indtil at CAR-T-cellerne kom tilbage. I det her studie også, og det var det, Hermann viste det her, 99,4% responderede. Så alle responderer. Og det er så den foreløbige sygdomsfri overlevelse, man kan se her. Så status er, som Hermann også nævnte, at der er 2 godkendte CAR-T-celler af EMA, så der er europæisk godkendt, så det er behandlinger, vi kan give, hvis bare der er nogen, der vil betale for det. Og det er det, der så lige nu er udfordrende, fordi de er begge godkendte, og firmaerne, dels BMS og dels Janssen, har såkaldt markedsføringstilladelse, så de må gerne sælge de her til os. Det så viser sig dog, det er ikke kun et spørgsmål om, man kan betale, fordi det er også et spørgsmål om, firmaet kan levere. Fordi de har faktisk fortsat nogle produktionsbegrænsninger i deres laboratorium, at der er grænser for, hvor mange de kan producere. De er ved at udvide laboratoriefaciliteterne, sådan at de har regnet med, at danske patienter skulle, de kalder det onboarding, det er næsten som at skulle ud og flyve, ikke? At Danmark skulle onboardes i februar måned, fordi de havde forventet, at havde håbet og troet på, at Medicinrådet ville godkende den der cilta-cell her i efteråret, men det gjorde de så ikke i første omgang i hvert fald. Men ellers ville de jo have øget produktionsfaciliteterne i 24, sådan at de kunne levere til Danmark og Norden i det hele taget. Og det, der så lidt, at vi kan risikere, det er, at vi kan komme lidt bag i køen. Fordi hvis der er andre lande, der kommer, så napper de jo så de muligheder, der kan ligge. Så det er de kommercielle, men så er der selvfølgelig også andre muligheder herunder, at vi selv kan lave nogen. Bare lige for at nævne den der ide-cell, og det var faktisk den her, man jo ligesom havde brugt til de fleste af sine patienter, hørte vi.
at der er også flotte responser. Dem, der fik den der højdosis, og som er så går videre i de fortsatte studier, der responderede 81%. Men det er jo lige lidt mindre end det, vi så med cilta-cel. Så hvad har vi gang i Danmark lige nu? Vi er jo med i det her CARTITUDE-5-studie, og det er Aarhus, Rigshospitalet og Odense, der er med i det, og inkluderet patienter. Og jeg er ikke helt opdateret, men der er nok cirka 10 danske patienter, der i hvert fald er blevet inkluderet. Og det er jo så et randomiseret forsøg, hvor de lidt ældre patienter, det er de patienter, som ikke er kandidat for højdosis kemoterapi med stamcellestøtte. De har fået vores indledende behandling i cirka 4 måneder med Velcade, Revlimid og dexamethason, og så sker lodtrækningen først efter det. Og dem, der så bliver randomiseret til at skal have cilta-cel, de får så høstet deres celler fra blodet, så får de den her mellemliggende behandling, mens cellerne bliver lavet i udlandet, og så kommer cellerne tilbage, og så giver vi behandlingen her. Og det er så her vores patient som den første. Han var ikke den første, der gik ind i studiet i Danmark, men han var den første, der blev randomiseret til at få cilta-cel. Og der må man sige, at Rigshospitalet har været lidt uheldige. De var inkluderet førstpatienter, men de blev efter lodtrækning valgt til, at de skulle fortsætte standardbehandling. Men Rigshospitalet og Aarhus har lige de nærmeste uger også en patient på vej. Og vi randomiserer vores næste patient lidt senere her i måneden. Så, men rigtig, rigtig spændende. Og det vi jo tænker her, altså hvis vi skal kunne helbrede myelomatose, så er det nok i den fase her, hvor patienter er nyligt diagnosticeret, de har rigtig friske T-celler, de er i forholdsvis god remission, der er en forholdsvis lille restsygdom, så kan vi opnå, at CAR-T-cellerne så slår de sidste kræftceller ihjel. Vores patienter er nu dag 9 og har reageret med en lettere grad af bivirkning, og det vil vi egentlig gerne se, fordi det må også godt kunne mærkes, at der sker noget. Så hvis der slet ikke kom nogen reaktion på den her behandling, så vi hørte faktisk lige en mail i går, at det her studiet er nu lukket. Der inkluderede de ca. 600 patienter internationalt, så der kommer ikke flere danske patienter med i det. Men så har vi så et nyt på vej, som åbner i 2024. Det er så KARMA-studiet. Det er den der ide-cel. Og det er så rettet mod de yngre patienter. Det er patienter, som kommer til at undergå en højdosis kemoterapi med stamcellestøtte, hvis ikke de opnår komplet remission af det. Hvis de fortsat har målbar restsygdom, kan de indgå i det her, og så blive randomiseret mellem at få vores standard, som er lenalidomid vedligeholdelse, eller CAR-T-behandling. Og det bliver faktisk kun åbnet i Odense. Men er man patient i en anden region og opfylder kriterierne, så vil der jo så være en mulighed for, at man kan få den her behandling i Odense. Så jeg vil sige, at der er stor håb, men bare lige lidt om bivirkningerne. Det her CRS, det står for Cytokine Release Syndrom. Så det er en masse signalstoffer, der bliver frigivet, og som kan gøre, at patienten kommer til at føle sig ret så syg af det. Det kan ligne det, vi kalder en sepsis eller en blodforgiftning, bare uden bakterier, der er i spil. Det er ikke en infektion, men det er bare en svær inflammation med frigivelse af en masse form for signalstoffer, som kan påvirke, og det, der hedder interleukin 6, er særlig meget i spil, og det er godt, vi har fundet ud af det, fordi det har så gjort, at vi kan håndtere det her. Så hvis det her bliver af mere alvorlige grader, så kan vi give en modgift mod IL-6, så der er antistoffer mod IL-6 og IL-6-receptor, som kan gives, og så retter de sig som regel i løbet af ganske få timer. Men det er høj feber, det er blodtryksfald, det er åndedrætsbesvær, alle de ting, som kan ligne, at man har en sepsis-tilstand.
Og så er der det, der hedder ICANS. Det står for immuneffekter celle-associeret neurotoxicitetssyndrom. Og det er jo ret langt ord, så derfor er det altid smart at have nogle forkortelser, hvis bare man ved, hvad det betyder. Det er så i boldgade med det. Det er også noget inflammatorisk, der driver, men som så giver anledning til hjerneødem. Og det kan være ret så alarmerende, og erfaringsmæssigt er, at det kan udvikle sig også forholdsvis hurtigt. Over nogle få timer kan man som patient pludselig blive bevidstløs, ikke kan vækkes. Der kan komme noget epilepsilignende kramper, man kan blive konfus, man kan få noget parese, som ligner, at man har fået en blodprop. Men det er alt sammen reversibelt. Det vil sige, at det går over igen, hvis bare vi får det behandlet hurtigt og effektivt. Og det er altså så med store doser binyrbark hormon, så kan man vende det der hjerneødem. Det der er en lille smule bekymrende, og det skal man selvfølgelig vide som patient, inden man underkaster sig det her, det er, at det ser altså ud som om, at ca. 2% af patienterne vil opnå nogle bivirkninger, som måske ikke er forbigående. De kan godt være det. Vi har set, det bliver beskrevet tilfælde af det her sådan ansigtslammelse, ikke? At man, og så kan det sidde nogle uger, og så restituerer det sig, i hvert fald hos 2/3 af dem. Der er beskrevet noget, der ligner, som man får Parkinson, og det lyder selvfølgelig ubehageligt, men altså muskelstivhed og rysten og sådan noget. Så der kan være nogle bagsider til den her medalje, men det ser heldigvis ud som om, det er sjældent, og som Hermann fremhævede, så ser det ud som om, at de her bivirkninger forekommer mindre, jo tidligere man giver CAR-T-behandling, frem for hvis man har haft 4-5 tidligere linjer, at jo nyere diagnostiseret man er og giver det, så er bivirkningerne nok mindre. Så det var lige det med CAR-T først, og så lige bispecifik antistoffer. I er jo allerede ved at være godt bevandrede i det her og de her betegnelser. Og det her minder så lidt om den her, man viste. Man siger, det her teclistamab, som var det sådan også det første godkendte, det er jo også rettet mod BCMA og CD3 på T-cellerne. Og det er så lavet ved, at et antistof, fuldt antistof mod BCMA og et fuldt antistof mod CD3, det bliver sådan manipuleret og splittet op og splicet, sådan at den ene del retter sig mod T-cellen, og den anden del retter sig mod BCMA på myelomatosecellen. Og så sætter det sig på den her måde og gør sådan set lidt det samme som CAR-T-cellerne. Det skal på en måde få det til at virke som en CAR-T-celle, ikke at CAR-T-cellen kommer helt hen, og så udløser den et celledrab. Når vi så de der responsrater og varigheden af respons, så ligger det jo lidt lavere end med CAR-T-cellerne. Så det her teclistamab, der responderer 2/3 af patienterne responderer. Så der er altså 1/3, der ikke responderer på det her. Og det er jo sådan tungt forbehandlede patienter også i det her. De har fået 5 tidligere linjer. Så lige et oversigt, og det her det er ikke en udtømmelig liste, men det er lige det, der i hvert fald i en dansk kontekst presser sig mest på, og hvor vi på en eller anden måde har nogle aktier i det, og et manøvrerum. For der er ikke noget her, der er godkendt endnu af Medicinrådet. Så vi har ikke sådan, at vi kan give det her som standard heller til nogle danske myelomatosepatienter. Men vi gør det i protokoller, altså studier, forsøg, og vi har tilgang til nogle gange med firmaerne, at lige i den fase, hvor før de bliver godkendt af EMA, men hvor data foreligger på respons, så er det typiske halve år, der går fra, at vi faktisk har de endelige resultater, og vi kan se, hvad er effekt og bivirkningsprofil. Men inden de bliver godkendt, så er firmaerne velvillige til, at vi kan komme i sådan et såkaldt Early Access-program. Det vil sige, at vi kan få en aftale med firmaerne om, at vi kan få leveret medicin til en konkret patient, som opfylder de og de kriterier, som de søger godkendelse på. Og det har vi været heldige med at kunne tilbyde patienter behandling, både med det teclistamab, og det var det, vi hørte om lige før, det der hedder elranatamab, og vi er ved at få aftale om, at vi kan få early access på det, der hedder livoseltamab, og de her bispecifikke antistoffer, de er jo alle sammen det der med, at det er mod BCMA. Jamen er det ikke ens, så
Nej, de er ikke ens. Der er en lille forskel på dem, fordi ellers kunne firmaerne jo ikke få dem patenteret. Så de her antistoffer er designet lidt forskelligt. Og derfor kan det ene antistof være lidt bedre, eller have en lidt mere sikkerhedssikker profil end de andre. Men generelt så virker de jo godt, så det er jo nogen, vi alle sammen gerne vil kunne tilbyde behandling med. Den anden der, det var det, I kunne godt huske navnet, det er også det der GPRC5D, hvor der også er lavet kar imod, og som Herman sagde, så er det ikke en karbehandling, der er i Europa, men antistofferne er her imod det, og det, der hedder talquetamab, er lige blevet godkendt af EMA, så derfor kan vi ikke længere få det i sådan et early access-program. Men det har vi haft muligheden for, og har behandlet nogle patienter med det også. Og det er det, der godt kan have sådan en reaktion på hud og slimhinder, så man får udslæt af det, og får slimhindegener i munden, og smagsforstyrrelser osv. Så nogen har oplevet det ret ubehageligt, men det går heldigvis går det over under fortsat behandling, så det er lige i de første par måneder. Når vi er herover, så er det mere, at det svækker altså immunforsvaret, og vi kan se flere infektioner, og er nødt til at give det her, vi kalder bispecifikke antistoffer. Nej, ikke sludderrøv, altså immunglobulin, ikke forebyggende immunglobulin mod infektion. Så CAR-T eller bispecifik antistof, hvis verden nu var så... Men verden er jo ikke sådan, at vi bare kan vælge. Så vores største udfordring, når det gælder begge dele, det er tilgængeligheden. CAR-T er en helt personlig medicin. Det er jo patientens egne celler, der bliver udtaget. Det bliver givet som en engangsbehandling. Man kan næsten sammenligne med en operation, ikke? Men en medicinsk operation, som er designet, og når de første 2-3 uger er gået, så kan vi se resultatet, og typisk vil der ikke være nogen betydende bivirkninger efter det, med de få undtagelser, vi lige snakkede om før. Udfordringen her, det er, at der er noget ventetid på det, så hvis man har et meget stort behandlingsbehov, nu og her, så er man nødt til at gøre noget andet først. Det kan også være, at man kan høste cellerne, så skal man prøve at give så effektiv en myelomatosebehandling, vi nu kan gøre, inden vi får CAR-T-cellerne tilbage og kan give dem. Og så er der det her aspekt, altså er CAR-T-celler, har det potentiale, at man som nyere eller nylig diagnosticeret myelomatospatient måske kan blive helbredt. Bispecifik antistof, det er jo sådan en hyldemedicin. Nu siger vi, hvis vi beslutter at behandle det, og vi har det hjemme, og vi må bruge det, så kan vi jo tage det ned hylden ligesom tabletter, og så starte behandlingen med det samme. Sagen er, for at det skal virke godt, så skal man jo så fortsætte med det, og så det er en langtrukken behandling, som kan gives ambulant. Nogle af dem her skal gives i drop, og nogle af dem kan gives som indsprøjtning i huden. Det kan de fleste af dem. Fordelen herover så, det er, at det kan man faktisk så kombineres med andre lægemidler, for eksempel daratumumab. Og det gør vi så i et aktuelt forsøg, hvor de får det her teclistamab sammen med daratumumab. Og de patienter, vi har inkluderet i det studie, de er alle sammen opnået fuldstændig normale prøver og det vi kalder MRD-negativitet. Så det virker super godt. Spørgsmålet er selvfølgelig bare, hvor længe. De har så været udfordret det med infektion, hvor vi er nødt til at give noget forebyggende for det. Det er nok ikke, det er næppe helbredende. Så jeg tror, hvis vi skal have over i det kurative potentiale, så er det nok CAR-T-behandling. Og hvilken rækkefølge er bedst, det har Herman jo allerede nøje fortalt om, men lidt om baggrunden for det. Altså CAR-T, det er jo høstede celler, vi nu høster, og så giver vi dem, og på et tidspunkt, hvis vi får tilbagefald, så er det jo fordi, de her CAR-T-celler, de brænder ud. De forsvinder. Vi kan måle dem i blodet, og vi kan se, at de opretholder dem i måneder, men så begynder de at forsvinde. Og så får man så tilbagefald. Men får man tilbagefaldet, så har patienten jo stadig sine egne T-celler. Dem har man jo ikke sparket til. Man har bare givet nogle CAR-T-celler. Så patientens egne T-celler kan man jo så udnytte
i sådan en behandling med bispecifikke antistoffer, og forventer, at man får et godt respons af det. Modsat, så hvis man først har udtrættet patientens T-celler med bispecifikke antistoffer, så er de ikke meget værd til at bruge til at lave CAR-T-celler af. Og det var også Hermanns pointe. Så det ideelle er altså først CAR-T og senere bispecifik. Men vi er jo som sagt udfordret af tilgængelighed, og vi må jo bruge det, vi kan få adgang til. Men det her, det er meget, meget lovende, men efter min mening, så er det her jo blot starten af en helt ny behandlingsære af ikke kun myelomatose, men andre kræftformer. Og det her kan optimeres. Vi kan finde nogle andre targets, der er bedre end BCMA. Vi ved godt, at BCMA kan nogle gange blive smidt af cellerne, så når de holder op med at virke. Fokus på at få mere fedte T-celler. Måske skal vi høste dem tidligere, og det er sikkert også nogen, der spørger mig om. Skal vi ikke høste de her tidligere? Vi har bare ikke set op og midlerne til det, og hvem der skal betale for det. Og firmaerne vil ikke tillade det. Så hvis vi skal behandle med en firmakar, så vil de kun basere det på frisk høstede T-celler. De vil ikke bruge nogle T-celler, vi måske høstede for 3-4 år siden. Men vi kan måske bedre den ved, at de ikke er nedfrosset, for vi ved godt, at de ikke er specielt godt af at blive nedfrosset. Så kan vi give dem friske, men det kan vi kun gøre, hvis vi selv kan producere dem lige ved siden af, hvor patienten er. Så er der bispecifikke CAR, der måske ikke kun er rettet mod BCMA, men både BCMA og et andet target, så de kan blive dobbelt så effektive. Og så er der andre celler, der kan slå ihjel. Dem, der hedder NK-celler, det står for naturlige killer-celler. Så de er også i stand til at slå andre celler ihjel, og der arbejdes med at udvikle CARs med dem. De kan have en anden profil. Og så er der endelig allocars. Det er så baseret på T-celler, man høster fra navlesnorsblod fra fostre, og så kan man lave CAR-T-celler af dem. De kan så stå klar på hylden jo, eller i en fryser, når der kommer en patient, der har brug for dem. Men så er man over i, så det er noget, vi kan gøre med det samme jo så, men så er vi så over i måske nogle andre bivirkningsprofiler. Men apropos at lave CAR-T-celler selv, så bare lige en kort opdatering på vores CITCO-forskningscenter på OUH, hvor vi sammen med Blodbanken har etableret det her og har fået en stor bevilling fra dels OUH og dels Region Syd til at forske i det her. Så vi arbejder med at finde nye targets. Vi arbejder med at implementere behandling med egne CARs. Og vi arbejder med at bedre kunne følge patienterne og se, hvor længe CAR-T opretholder sig hos patienten. Så et stort og ambitiøst setup, hvor vi har nogle internationale samarbejdspartnere, både i London og i Boston. Så vi har etableret et rigtig godt netværk omkring det her, og har flere arbejdsgrupper. Laboratoriet, som skal være sådan et kimfrit laboratorium, vi skal virkelig passe på, at de her celler ikke bliver smittet med et eller andet, de ikke skal smittes med. De skal jo smittes med deres CAR, men jo ikke med andet. Så derfor er det et særligt laboratorium, der skal opfylde en masse krav. Og lige nu tester vi vores egne CARs i mus, for at se, at hvor godt de virker. Og de virker, så vores aktuelle plan, det er, at vores første CAR, den er så rettet mod lymfekræft, og ikke mod myelomatose. Det er sådan en 19-CAR og ikke en BCMA-CAR. Den regner vi med at få i fase 1-forsøg i 2024. Vi havde håbet, at den kom i gang i år, men det nåede vi så ikke. Og her er ideen altså, at vi giver cellerne friske, og så arbejder vi med alle de andre ting her også. Og så jeg lovede også lige at skulle sige lidt om amyloidose. Fordi amyloidose er bestemt ikke glemt og ude af det her billede, men tingene går ligesom lidt forsinket ved amyloidose, fordi det er en lidt mindre sygdom, og firmaerne ser jo ikke helt heller det samme store markedspotentiale i det. Men de her ting, vi har et forsøg kørende med et andet stof, der hedder birtamimab, som er rettet mod selve amyloidet. Når amyloidosepatienter er syge, fordi de her aflejringer ligger rundt omkring i vævet, så kan vi fjerne de aflejringer. Og det er et andet stof, der er rettet mod det,
for så at aktivere de naturlige proteinspisende celler til at nedbryde det. Vi regner også med, at vi kommer med i et forsøg med bispecifik antistof fra det firma, der hedder AbbVie. De har i hvert fald spurgt, om vi vil være med, og det har vi sagt, jamen det vil vi bestemt. Og der arbejdes også internationalt med, at CAR-T-behandling kommer ind for det her, og så det, der hedder CAR-makrofager. Og hvad nu det? Makrofagerne er de her renovationsceller, som kan spise amyloid. Så lige så vel som vi kan lave CAR-T, hvor vi omprogrammerer T-cellerne til at dræbe kræftceller, så kan vi omprogrammere makrofagerne til, at de spiser amyloidet. Så jeg tror, det var med det, at det var det sidste. Ja, vi har lige nogle få minutter til spørgsmål, så ja, vi har en hernede. Jeg tror, den er tændt. Hun er lige bagved det dernede. Det. Der var den. Ja, jeg hedder Pernille. Jeg har smoldering myelomatose. Kan du nævne noget om det, og eventuelt fremtidig behandling for det? Jamen, jeg kan jo sige, at det er jo noget, der kører forsøg omkring med fordelen ved det. Der har været, og der er også nogle studier, der er også resultater fra nogle studier. Og jeg kan sige, at trenden nogle steder i verden, i USA i hvert fald, selvom der er ikke 100% enighed om det, men trenden i USA er, at man nok giver de fleste patienter, som har høj risiko smoldering, der har vi også en risikoscore, at dem, der har høj risiko smoldering, at de bliver behandlet med lenalidomid. Og det forsinker tiden til progression. Og der har også været et engelsk studium, som kunne tyde på, at det måske også kunne medføre en bedre langtidsoverlevelse. Altså i Danmark behandler vi ikke smoldering myelomatose, meget bekendt, i hvert fald uden for forsøg. Men vi har kørt nogle forsøg, og jeg har været lidt overrasket over, at vi havde et forsøg med at give daratumumab til smoldering. Og de skulle så randomiseres mellem ikke at få en behandling eller få daratumumab. Men de patienter, der egentlig var egnet til at gå ind i forsøg, de takkede alle sammen nej. De synes forskellen var for stor, og de kunne ikke synes, de kunne overskue og skulle møde frem så hyppigt til daratumumab i starten og sådan noget, som det jo er. Og det er også det, som smoldering, at man er jo ikke syg. Altså, vi kalder det jo ikke aktiv kræft. Det er mere, man har kimen til aktiv kræft. Og cirka halvdelen af patienterne vil udvikle egentlig myelomatose, og den anden halvdel vil ikke udvikle det, og vi siger bredt set. Men taler vi om højrisikopatienter, så er det jo mere dem, hvor de nok 60-70% vil udvikle myelomatose inden for 3 år. Og det er jo så den, der ligesom er, skal man behandle dem, eller skal man ikke, eller skal man lade dem leve i et normalt liv så længe som muligt, men bare holde under tæt observation, og så slå til ved mindste tegn på sygdomsaktivitet. Og det er jo så det, der i hvert fald er min strategi. Ja, tak Niels. Vi har lige et spørgsmål mere. Hej, jeg hedder Karin. Jeg vil høre efter, om man tager udgangspunkt i noget, der hedder FISH-modellen, når man skal udvælge patienter, specielt højrisikopatienter. Kan du gentage det, for jeg kunne ikke høre? Jeg vil høre efter, om man tager udgangspunkt i den der FISH-model, eller FISH-model, når man kigger på højrisikopatienter. Ja, det indgår i den score, vi ligesom har. Er det også det her. Er det nogle specielle mutationer, man kigger på der, eller er det bare den klasse af højrisiko? Ja. Der er sikkert en masse, vi kan lære om det endnu, men det vi jo i dag primært kigger på, det er nogle særlige ombytninger af kromosommateriale mellem kromosom nummer 14. Hvis det bytter materiale med kromosom nummer 4 eller kromosom nummer 16, eller hvis der er tab af noget kromosommateriale på kromosom 17, eller ekstra materiale på kromosom 1, så opfatter vi det, som om, at det er en patient, vi skal være særlig opmærksom på. Men vi kan blive snydt, fordi selvom man har de der, og jeg har også i sidste myelomatoseblad blevet bedt om at skrive en artikel om det, så der kan du læse lidt mere om det. Men min pointe er, at vi skal virkelig også passe på ikke at overfortolke det der. For selvom man har høj risiko abnormitet, så er det ikke sikkert, at man i praksis viser sig at
et alvorligt forløb. Så det er det, der jeg tror mere, vi kan sige, og det er også det her, man havde. Hvis man får et meget hurtigt tilbagefald efter for eksempel en stamcelletransplantation, så er det altså alvorligt. Inden for et år. Ja. Gitte har en dernede, og Gert bagefter. Ja, det er mig. Kan man høre mig? Ja. Jeg hedder Susanne, og jeg er pårørende til en myelmatose-patient. Først mange tak for det store arbejde, der bliver gjort forskningsmæssigt. Og så er det meget opmuntrende at høre, at der er en laboratorium nu i Odense. Det har der været noget tid på, jeg forestiller mig, men hvor man prøver selv at lave de her produkter. Og jeg tænker, det er vel vejen frem, fordi det er jo frygteligt dyrt på anden vis. Så hvorfor er det så dyrt? Det er et af mit spørgsmål. Og er der en mulighed for at kunne lave det lidt mere sundhedsøkonomisk rentabelt, så vi kan begynde at udbrede det? Jamen, det er rigtig fint at spørge om det. Jamen, jeg kan sige, altså, hvis vi selv kan lave de her CAR-T's, så er det selvfølgelig ikke billigt. Men vi kan sige, at de samlede omkostninger i laboratorier med de ting, der skal til. Faktisk er det at købe den der virus, det er faktisk noget af det, der er det dyreste, som skal bruges til at transportere genet ind i cellerne. Men vi kan lave den bare i rundtal for 500.000 i den behandling. Vi ved ikke, hvad den endelige pris bliver i Danmark, hvis det bliver godkendt, for eksempel den her Carvykti Cilta-Cell. Men jeg har spurgt Jansen, hvis jeg nu skulle behandle en patient i Tyskland, hvor meget skal jeg give for det? Så siger de 3 millioner. Det bliver måske 2,5, lad os sige det, hvis det bliver godkendt i Danmark, og der bliver forhandlet pris. Men samtidig vil vi så også skulle behandle 5 patienter for den samme pris, hvis vi selv laver den. Og måske er det så der bedre, dem vi selv kan lave, fordi vi kan undgå, at cellerne bliver nedfrosset, og så svække dem via det. Vi vil også kunne gøre det hurtigere. Vi vil have en omsætningstid fra høst til god behandling på måske kun 14 dage, hvorimod vi skal regne med 6 uger, hvis de skal til USA. Så det er også derfor, regionen og UH har investeret så meget i det her forskningscenter, fordi de har nok kunnet lugte, at der kunne også være penge at spare, hvis det lykkes også. Ja. Jeg ved godt, at vi skrider over tiden, men det er sådan lidt bevidst, du får lov til at fortsætte, for der er rigtig mange, der gerne vil spørge om noget, og vi skal jo heller ikke gå så langt for at komme til frokost. Men vi hopper lige ned til Gert, og så har vi en derovre, og så har vi en hernede bagefter, så tror jeg, vi skal slutte. Ja, tak. Jeg hedder Søren. Jeg var interesseret i at høre, om man ved noget om, hvordan CAR-T-cellerne har det efter mange år ved efterbehandling af lenalidomid. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad er det, de kan lave når nu de celler, man tager ud til CAR-T-cellebehandling, hvad kan de lave i Tyskland, og hvad kan de lave i USA, siden de skal have den tur rundt? Lenalidomid eller Revlimid påvirker nok ikke T-celler negativt. Det virker beskedent stimulerende på T-cellerne. Så faktisk i det karmestudie, vi nu skal starte, hvor vi kunne være bekymret for, om kan vi nu hos en patient, der lige har gået igennem en stamcelletransplantation, kan vi høste nogle fornuftige T-celler. Det siger firmaet, at vi kan, men vi skal faktisk forbehandle dem lige med 1 måneds lenalidomidbehandling for at stimulere dem lidt, så man får nok faktisk bedre T-celler efter lenalidomid. Så jeg tror ikke det, at man har fået lenalidomid nogle år, betyder noget for T-cellekvaliteten. Det var det ene. Det andet var, at i USA, de har ikke rigtig lavet de laboratorier i Tyskland endnu, men de er jo ved at lave dem. Så der, hvor Danmark skulle onboardes næste år, som der var deres plan ved Jansen, så er det meningen, at cellerne skulle laves i Tyskland. Men de har ikke det op at køre endnu rigtigt. Så har de i hvert fald lige fået det, fordi cellerne i de her studier med CARTITUDE, de bliver først sendt til Køln, så bliver de ompakket, så bliver det sendt til USA, til New Jersey, og så kommer de tilbage igen. Ja. Hanne, nu har jeg nede ved dig. Ja, jeg hedder Dorte. Og mit spørgsmål er, at der flere gange blevet nævnt det der med, hvis man har fået en nylig diagnose. Hvor lang tid er en nylig diagnose? Ja, nylig, ja. Jamen, de data her, som nu Hermann, han var præsenteret, det der CARTITUDE 4, det er jo så patienter, der har fået 1-3 tidligere linjerbehandling. Og så det tænker jeg, så er man jo fortsat nyligt diagnostiseret. Man er jo ikke nydiagnostiseret.
Men har man kun fået 1 eller 2 tidligere linjer, så er man jo... Og det er også, så har vi jo også standardbehandlinger, der jo som regel virker godt, men de virker jo bare ikke i længden. Og det er jo så et spørgsmål om CAR-T-celler at gøre, men det ser i hvert fald ud som, altså alle responderer på CAR-T-celler, sygdomsfrihed forventeligt i hvert fald i 3 år, og nogen som nu, den patient Herman nævnte, er jo på meget højrisikopatient, var jo mirakuløs stadig helt uden tegn på sygdom efter flere år. Det er svært at forudsige, hvem får måske tilbagefald efter et år, hvem får jeg først efter 4 år. Det ved vi ikke. Jeg bliver også spurgt med at følge T-celler, og det er jo så lidt det der med at følge CAR-T-cellerne, fordi en tegn kan selvfølgelig være, hvis vi begynder at se, at CAR-T-cellerne begynder at forsvinde fra patientens blod. Derfor vil vi gerne kunne monitorere dem. Og det har vi så et setup på fra Citco her. Og der kan vi se, at de patienter, de ALL-børn og unge, som er blevet, har fået CAR-T-behandling på Rigshospitalet, de bliver fulgt med den test her fra Odense. Og der kan man se, at ved ALL, altså børneleukæmi, der forbliver CAR-T-cellerne længere tid i blodet. Man kan følge dem i årevis. Det ser jo desværre ud til, at de måske forsvinder hurtigere ved myelomatose-patienter. Også ved lymfompatienter. Men det er nok også lidt der med, at der er forskel på et 5-årigt barn, og hvor spralske de er, end hvis man er 60-70. Ja, tak. Gitte, du har det sidste spørgsmål nu. Jeg hedder Uffe. Du skal lige holde den godt op til munden. Okay. Ja. Jeg hedder Uffe. Alt det, vi har hørt her, hvor er man hen tidsmæssigt i det her behandlingsforløb? Jeg går ved en der siger til mig, du er på 10 eller et eller andet, som de måler til 10. Og derfor er du ikke behandlingskrævende på nuværende tidspunkt. Hvordan ligger jeg, og hvornår ligger jeg i relation til alt det, vi har hørt nu her? Ja, men det lyder som om, du har det, vi kalder smoldering myelomatose. Jo. Okay. Og det næste, jeg har lige et spørgsmål om, det er, skal man overføres til Odense eller Rigshospital eller Aarhus Hospital, for at være sikker på at få den mest optimale behandling? Og hvis man får den her, hvor meget koster det så at købe sig til en eventuel behandling? Jamen altså prisen for at købe sig til behandling, som man i dag kan gøre i Tyskland, det er så for eksempel i Leipzig. Der har de et stort setup. Det kunne sikkert også være i Hermans afdeling, men det koster 3 millioner. Ja. Og i forhold til Danmark, altså de forsøg, der er åbne i Danmark, de forsøg kan man opsøge, så selvom man bor på Bornholm, kan man jo godt få en behandling i Odense, hvis vi har CAR-T-celler, vi kan se, som vi kan tilbyde. Så der er landet jo heller ikke større, end det kan lade sig gøre at bevæge sig rundt i landet. Og der er jo ved at komme en forbedring af den protokoloversigt, som eksisterer. Carsten har gjort mig opmærksom på, at den faktisk fungerer udmærket, men den bliver nok endnu mere tilgængelig for, at man som patient kan gå ind og se, jeg har myelomatose, jeg har tidligere fået den og den behandling, og nu har jeg mit tilbagefald. Hvad er der af protokolmuligheder for mig? Så kan man taste sin profil ind, og så kan man se, jamen der er den protokol i Aalborg, der er den protokol på Rigshospitalet, og der er den i Vejle. Ikke? Ja. Vi prøver jo også strategisk ikke at initiere de samme protokoller alle sammen, fordi det er jo bedre, at vi har 2 protokoller. Så er det bedre, at vi har herr Hansen kan måske få en protokol i Vejle, og fru Jensen fra Vejle kan få en protokol i Odense, så vi udnytter vores kapacitet til at kunne tilbyde mest muligt. Ja, nu tror jeg skal til at afbryde. Det er jo selvfølgelig rigtig ærgerligt. Der er rigtig mange spørgsmål, og det er kun dejligt, men vi har jo ikke hele dagen. Vi har et stramt program, så jeg er nødt til bare at sige tusind tak til Niels for rigtig fint oplæg, og i hvert fald med håbet om, at der arbejdes på det. Det ved vi, der gør. Så vi glæder os til, at det bliver sådan en hverdagskost med CAR-T og de bispecifikke antistoffer. Men nu er der frokost, og som sagt, så er det lige derinde.
Thank you.